Hej og velkommen til Tons of Fitness. I dag, der skal det handle om, hvordan man skal træne, hvis det er, man gerne vil se fremskridt. Fordi, kan man sige, uanset om man har trænet længe, eller man lige har startet, så er nogle ting, man skal huske på, fordi at der findes milliarder af programmer derude, og mange tror, at hvis man måske køber et program til en masse penge, eller bruger programmer, så følger det, og så kommer der nok nogle resultater, sådan uden videre. Og programmer er super gode, men det er meget spørgsmål, et program er rigtig meget et spørgsmål om nogle personlige præferencer, man opbygger gennem, når man træner, men også rigtig meget spørgsmål om sådan en basisviden og nogle grundprincipper, som tager tid at sætte sig ind i, hvilket faktisk i første omgang er, hvorfor folk køber program, fordi at så har de en, der har vist og fundet en vej, der kan fortælle dem, hvordan de skal gøre det, ikke? Men det er ikke det handler om, når du træner. Når det handler om træning, så handler det i bund og grund om tre ting. Det er mentalitet, det er fokus, og det er energi. De tre ting er det altafgørende faktorer i din træning. Med mentalitet, der mener jeg, at som eksempel så, når jeg går ind i træningscenter til min daglige træning, så går jeg ind med den mentalitet og den tanke, at jeg går ikke, før jeg er færdig. Og med færdig, der mener jeg ikke, at jeg skal køre 3-4 øvelser igennem, som bum, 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 og så job done. Overhovedet ikke. Jeg mener, jeg stopper først, når jeg kan mærke, at de muskler, jeg skal træne, er done. De har gjort 100% af, hvad de kunne. Kan ikke gøre mere. Om det så tager 20 minutter, eller det tager 3 timer, det er mig lige meget. Jeg træner bare, til jeg er færdig. Og det ved jeg godt, at nogen ikke har tid til at træne 3 timer og sådan noget. Men det tager jeg på et andet tidspunkt. Men mentaliteten er spørgsmål om at gå ind og sige, nu gør vi det her. Og så gør man det ordentligt. Fokus, det er et spørgsmål om, at når man så gør det her, så skal man også koncentrere sig om det. Så skal man ikke sidde og sms'e alt for meget i pauserne og sådan noget. Fordi så lige pludselig har man holdt pause 10 minutter. Det er ikke noget. Du bliver nødt til at gå ind. Ligesom hvis du sætter dig ned i skolen, og koncentrerer dig om at skrive en stil, så bliver det resultatet sandsynligvis bedre, hvis det er, at du rent faktisk sætter dig ned og prøver at koncentrere dig en smule om det, du laver. Nej, det er det samme med træning. Koncentrer dig om det, du gør. Ellers så kan det være lige meget. Så bliver det sådan en halv indsats. Fokuser. Og med energi, der mener jeg, at hvis man kan, så skal man overveje, hvornår man træner. Hvis du ikke er et morgenmenneske, så er det nok en rigtig skidt idé at forvente, at du kan tage ned og træne klokken 6 om morgenen. Så lad være med det, hvis du har muligheden for det. Så træn om aftenen eller eftermiddag, hvornår du ender tid i frikvarteret. Og hvis du så er typen, der er mega træt efter skole eller arbejde eller sådan noget der, jamen så hvis du vil det, så stå tidligere op og kom ned og træn klokken 6 om morgenen. Hvis du kan det. Det er et spørgsmål om, at man skal nok finde tiden, og så er det bare et spørgsmål om at kunne lægge tiden det rigtige sted. Om energi, der er der også et spørgsmål om kosten. Fordi kosten er, kan man sige, hvis vi sammenligner det at træne med, at man gerne vil bygge et hus, så træningen, det er, at du bygger huset, men kosten er der, hvor du får murstenene fra. Hvis kosten ikke er der, så kan du bygge alt det, du vil. Det er bare luft. Kosten er der, så er der masser af mursten at tage af, og så har du noget at bygge af. Og så sker der noget. Så man skal sørge for at få sig et godt måltid mad. Ved ikke. En time, halvanden inden træning. Der spiser jeg nok normalt en halvanden time inden træning. Godt måltid, så du har noget at løbe på. Fordi at det bliver hårdt, for det skal det være hver gang. Så man kan sige, grunden til, at jeg gerne lige vil lave et eller andet opråb omkring det her, det er fordi, at jeg ser rigtig mange, og mit generelle indtryk er, at der er vildt mange, der træner i sådan et træningscenter, og deres mentalitet, det er sådan lidt, at det skal jo gøres, og de fokuserer lidt mere på det, jeg kalder de 3 S'er,
snak, sms'er og selfies. Og det bliver man ikke stor af, selvom man gerne vil vise frem, hvad det er, der sker. Og deres energiniveau, det er svigtende, fordi de ikke koncentrerer sig om det, de laver. Deres fokus er her, og deres energiniveau er nede, fordi de har ikke lige tænkt over, at de skulle spise noget, og deres koncentration, den svæver langt ind i den der iPhone der. Og så sker der ikke noget. Du får meget bedre resultater. Du kan slet ikke bruge lige så lang tid på det, hvis det er, at du nu sætter dig for at gå ned og så gøre det her. Fordi at der er mange, der måske er i træningscenteret 2 timer, men deres effektive træningstid er 12 minutter. Så kan det jo være lige meget, fordi så vil du kunne have gjort det arbejde, du gjorde på 12 minutter i stedet for 2 timer. Så man bliver nødt til at ligesom sætte sig for, at nu gør man det her, så kunne man rent faktisk koncentrere sig om det. Hvis du er en af dem, jeg tror alle kunne bruge, det kan jeg stadig selv bruge, et bedre koncentration, bedre fokus. Det kræver rigtig meget at få helt op at ringe. Så glem mobilen i omklædningen, løft vægtene først, snak bagefter, ud i omklædningsrummet, og så sørg nu for, at du får gjort det ordentligt. Og så lover jeg dig, at næsten uanset hvilket program du kører, hvis kosten er nogenlunde, og du følger de 3 ting der, sørg for, at du gør det ordentligt og godt nok hver gang. Så sker der noget. Så sker der virkelig noget. Så, men det var alt for i dag. Det var jeg nødt til lige at komme af med, fordi at jeg føler, det er vigtigt, at man forstår, at programmet ikke er alt omkring træning, men det handler rigtig, rigtig meget om, hvad der sker herinde, for at din krop, den rykker sig. Så det var alt for i dag. Vi ses.